Så YouTube, mit navn det er Spleef Gaming. Velkommen til den her video. I kan se, jeg er næsten level 30. Og jeg vil rigtig gerne level 30. Og sorry det ligger hernede, men jeg har stået her inde. Jeg står kun inde på den her server, der hedder Kema i fucking lang tid. Og som I kan se, så er der altså kommet en chat zombier. Og jeg skal sgu nok komme over level 30. Fordi der er fandme mange her. Vi kan lige prøve at se ind her. Hvis jeg ikke kommer over level 30, så bliver jeg kraftedeme sur. Rigtig super. Men på min kanal, der kommer der simpelthen til at være... Der er en med chain armor. Der kommer til at være gameplay med alt muligt spil. Og I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvad for nogle spil I gerne vil se. Prøv at se, at level 31. Hvad for nogle spil I gerne vil se. Fordi at... Jeg har ikke særlig mange spil, og det kunne være fedt, hvis I kunne sige nogle til mig, jeg kunne købe. For eksempel GG. Fucking GG. Der er brugt her. Og der er i hvert fald nogen med arme på her. Og jeg er allerede level 32, så det er bare perfekt. Det er lige det, jeg har bygget den her farm til. Så også for, det ikke er mig, der har bygget den. Men jeg kan lige så godt starte med at sige det. Dem der gerne vil ind på serveren, I kan ikke komme ind på serveren, fordi den er whitelist. Hvem mindre I har I er virkelig heldige. Ja, og jeg viser lige rundt på serveren bagefter, jeg lige har skaffet de her levels her. Vi skulle gerne komme i level 40, så jeg kan komme i gang med en enchant. Det er lækkert. Level 34. Vi samler faktisk på de der armor, der er enchantet fra zombierne. Så dem vil vi gerne have, men jeg kan bare lige kigge ned i den der kiste, nederste kiste hernede. Hvor det er. Jeg er på lyst. Og efter vi har smadret alle de her fucking zombies. Jeg har ikke engang et sværd tilbage, vel? Nej. Bare tage øksen. Boom. 35. Jeg vil gerne komme over level 36, fordi der mistede jeg alle mine level sidste gang. Smid alt det her lort igen. Yes. Men det er simpelthen min første video på den her kanal, der hedder Spleef Gaming. Yes. Og det er jo noget dejligt pis, som man kan lave på YouTube. Fordi så kan man bare lave det. Uanset hvad, der er en, der kan bestemme over en. Der er en, kan bestemme, hvad man skal lave. Man kan bede om, hvad man skal lave, men man kan ikke bestemme det. Og det er så dejligt YouTube. Random snak. Jeg kan komme i level 40. Jeg bliver fucking glad, hvis vi kommer i level 40. Det bliver kraftedeme godt. Der er kommet nogle gode sager indtil videre. Ja. Høj, den er til Højbjerg, den her. Nej, det er det så ikke. Jo, det er det så. Og Højbjerg, det er så min bedste ven, som også spiller herinde, og han hedder Oliver i virkeligheden. Hans hus kan vi også gå og kigge på. Alright. Hans hus kan vi også gå og kigge på. Det er 37, sådan mand. Jeg kan faktisk høre, det bliver bare ved med at vælte ned på zombier. Okay, vi satser på, at vi får 40 level til det her. Og hvis vi gør, så bliver jeg fucker glad. Jeg har sådan set prøvet op til den her video 5 gange eller sådan et eller andet. Men hele tiden så er det simpelthen gået af lort. Okay. Vi skal i hvert fald level 39. Så det kom så ikke. Men det er også fint nok. Fordi det er fuldstændig lige meget. Køber en ny. Vi kan lige tage de ting hernede. Og jeg tænker også, wow, fed mand. Helt vildt meget i en skovl, den vil han gerne have. Så vi kan lige gå op og lave en gave til ham. 38 levels, jeg er ret godt tilfreds.
fra de andre gange, jeg har prøvet. Men nu kan vi lige prøve at gå ned. Hjem hedder det. Og så lige give ham en lille gave. Og han er min bedste ven, selvom det lyder barnligt. Men fuck det. Wow, shizzle. Hvis den giver mig noget armor, den her, ikke? Nej, det gør den så ikke. Godt lige, der står 2 zombier derinde. Vi fik der noget armor med op til vores samling. Og det her nede, det er simpelthen vejen til vores XP farm. Og jeg ved sgu ikke lige, om jeg har nævnt det, men søvn, den hedder Kema. Yes. Og den her spawner her, den ligger faktisk rimelig tæt på ham der Olivers hus her. Jeg har også lige fået en af mine andre venner ind på den, som hedder Jens. Så det er jo bare lækkert. Og her er en lille farm, så han kan lave hans egen mad, så han ikke altid skal gå og stjæle fra mig. Det er hans hus, som han er i gang med at bygge det. Han har fået minet en chat ud her, som ikke er en chat, som faktisk er rigtig meget. Vi kan lige få lavet en lille gave til ham her. Når vi ikke engang lige kommer over, vi låner lige nogle ting fra ham. Vi kan også lige give ham hans diamanter, for at han bliver ekstra glad, og så alt hans stjerne. Boom. Vi kan lige gå over til mig og kigge, men det er så hans ting, som han er i gang med at bygge. Og der er nedgang til vores, derovre ved faklerne. Wow. Der var nedgang til vores XP farm, som sådan set gav rimelig godt denne gang, men jeg kunne godt tænke mig, at den blev lidt bedre, fordi ja, det kunne jeg bare godt, fordi den giver ikke særlig meget i forhold til, hvad jeg har set. Vi skal lige over og forberede nogle ting, og så smide nogle ting på her, på vores armor stands over ved mig. Det er der, hvor jeg bor. Og Jens, Oliver Højbjerg, eller Jens, Oliver og mig, vi skal bygge på det her mødested her, fordi vi har sådan lidt en klanagtig. Jeg elsker så meget at dræbe dem her, men jeg ved sgu ikke, om jeg kan. Det kan jeg godt. Ja, ned i vandet. Det er jo godt. Det kunne jeg fandme godt. Jeg skal lige have lavet nogle svær og så videre. Giv mig selv det her, for det er noget, jeg selv har fundet. Og så smider vi de her ting herover. Og så de ting, han skal have i gave. Nogle ting er altså hans egen ting. Men dem smider vi herover. Fordi hans yndlingsfarve er blå, så giver vi ham også lige en stak uld her. Primitiv gave. Fuck det. Jeg skal lige have lavet nogle svær, inden jeg går videre. Boom. 2 sticks. Så går vi lige op på første etage og smider nogle ting på. Det må kun være enchanted ting, men mindre det chain armor her. Bum, så har vi fået smidt de ting på. Det skinner jo meget dejligt heroppe. Og med enchanted room, det er hernede. Og det er så slet ikke færdigbygget nu. Og det ligger lige bag min seng. Fuck, mit øjenbryn, det er irriterende lige nu. Det er min kofarm. Det er min forfarm. Kartoffelfarm, hvedefarm og sugarcane farm. Og så er min portal derop til nederhoppen. Jeg har lagt nogle zombies her.
Det kunne være nice, hvis jeg lige kunne komme i level 39 her. Wow, vi har faktisk ikke særlig mange liv tilbage, vi må bare ikke dø nu. Snipe den der creeper her. Det kunne vi godt. Bum. Nej, ikke engang level 39 nu. Wow, creeper. Ah, fuck. Jeg må ikke dø nu. Gider ikke have knoglerne. Skyder ikke have dem. Okay, level 39 er vi nu. Det kunne være fedt, hvis vi kunne komme i level 40 her, bare på aftenen her. Det tror jeg ikke, vi kan. Giv den et skud, og det kunne one-hit den. Jeg ville altså bare have givet den et skud, og så kunne vi gå ned og dræbe den. Men de ville nok være svært at få lidt liv først. Level 39, det kunne være så fedt, hvis jeg lige hurtigt blev level 40 her. Let's plug it. Wow, creeper. Nej! Nej! No! Det skete kraftedeme bare ikke lige. Og så på optagelse. Fuck noget lort, mand. Seriøst. Jeg havde 39 level, så jeg skulle have 40, og så dør jeg. På grund af en fucking pig creeper. Tak for fucking penis lort, mand. Jeg gider ikke til at spille med. Hvad fuck sker der? Så dør jeg kraftigt med mine 39 levels. Fandme ikke i orden notch. Eller Microsoft, så er det nu. Ej, seriøst, mand. 39 fucking levels. 39 fucking levels. Og så får jeg 7 levels igen. Ja, tak. For ingenting. Fuck. Minecraft. Jeg har brugt så lang tid på at skaffe de forbandede levels. Så dør jeg til en pig creeper. Bare kom og... Hello, Mr. Man, I'm gonna fuck you up. I'm gonna explode you. Is that okay? No, it isn't. You fucker. Oh my god. Det skete bare ikke, det der. Jeg nægter at tro på det. Nej. Jeg er lige ved at smide diamanterne der. Seriøst, jeg har lige... Hvorfor er det altid mig, der er så forbandet uheldig, mand? Seriøst. Oh my god.
Ingen noget armor tilbage, det er også bare perfekt, mand. Fuck, jeg gider ikke, mand. Hvor irriterende. Men nu gider vi sgu ikke at mukke over det fucking piklort mere. Vi går til Højbjerg, og så giver vi ham lige nogle gaver her. Selvom jeg er i gavehumør, selvom jeg lige er død med 39 levels, 39 og en halv faktisk. Okay, så skriver vi lige her. Hvordan er det nu, man laver en halv tegn? Hvordan? Stadig en gave. En skov, som du gerne ville have. God, man. Nå. YouTube, hvis I kunne lide at se den her video, så må I meget gerne huske at smide et like. Det vil hjælpe mig en masse. Det vil hjælpe mig meget. Så tak fordi I så med, og husk at like og subscribe, hvis du vil se mere. Og så indtil næste video. Hej hej.